Ja, velkommen til det der korte pressemøde i en meget usædvanlig sag, hvor vi i dag har valgt at rejse sigtelse mod en mistænkt i forhold til foreløbig tre drab. Det er selv sagt en usædvanlig sag, og det der vil ske nu, det er, at vicepolitiinspektør Brian Belling orienterer kort om den efterforskning, der har kørt indtil nu. Fortæl lidt om, hvad det er, vi laver. Derefter vil jeg sige lidt om, hvad vi gør for trygheden i området, og så bliver der mulighed for enkelte spørgsmål til sidst. Værsgo, Brian. Ja, velkommen til. Jamen, den her sag har sit udspring ude på Vangehusvej i det ydre Østerbro, hvor vi i fredags var ude til en kvinde på 81, som var død, og der blev skrevet det, der hedder en dødfund, altså en ganske almindelig dødesag. På baggrund af det, så bliver vi kontaktet dagen efter af nogle pårørende, der er lidt bekymrede for misbrug af hendes dankort efterfølgende, altså efter hendes død. Og der sætter vi så en efterforskning i gang med at undersøge omstændighederne ved det. Det medfører, at vi finder ud af, at der har været misbrug på hendes kreditkort, og på baggrund af det ender det med, at vi anholder en mistænkt i sagen. Han bliver anholdt fredag aften, eller lørdag aften, og fremstillet søndag formiddag, hvor han bliver varetægtsfængslet. Og det skal lige siges, at det retsmøde det foregår for lukkede døre, så detaljerne omkring sagen kan jeg ikke komme så meget ind på. Efterfølgende har vi selvfølgelig talt med beboerne i området, og der er en bekymring i det, der har været nogle dødsfald i området. Det er også et område, hvor der bor ældre mennesker. Men trods det, så er der en bekymring derude. Det gør, at vi sætter vores analyseafdeling i gang med en masse undersøgelser på, hvem er døde det sidste halvandet, eller ja, siden starten af 2018 derude, for at se og undersøge de forhold nærmere i efterforskningen. Og det er på baggrund af den efterforskning, vi nu har konstateret, at to af sagerne er der sket drab derude, efter vores overbevisninger. På baggrund af det har vi sigtet den fængslede for de yderligere forhold i dag. Så det var sådan, hvad jeg kunne sige umiddelbart om de sager. Kan du sige noget om, hvordan de er deres tilstand? Altså de to, som vi har troet har været nogle naturlige dødsfald, åbenbart finder sig ud af, det er det måske ikke alligevel. Ja, det er på baggrund af, at den ene skal det siges af de nye forhold, kan man sige. Hun er blevet kremeret, så vi kan ikke lave det, der hedder en retslig obduktion på hende. Det har vi gjort på en mand, som døde sidste uge. Der udleverede vi ikke liden, men fik lavet den retslige obduktion. Og det er på baggrund af den, at den blev lavet endeligt i går, at vi har sigtet for drab. Kan du komme lidt ind på, hvad det er, der gør i nu faktisk sådan en alvorlig tiltale eller sigtelse? Ja, det kan jeg godt. Det er på baggrund af, at ved obduktionen bliver der fundet tekniske beviser for, at dødsårsagen var kvælning på ham. Så det er en af årsagerne til, at vi går ind og sigter for drab. Hvordan kunne det være, at han missede det, eller altså, han troede, det havde været naturlig død i første omgang? Ja, i første omgang, der blev det resolveret, at det er en naturlig død, men da vi så gravede nye på dybere ned i obduktionen i de tekniske undersøgelser, så opdager vi det andet. Så det er derfor. Ja, det var bekymringen for folkene i den seneste tid, så gik vi hele 2018 tilbage også. Men det er klart, fremadrettet i vores efterforskning, der kigger vi jo meget bredt. Det her, det er jo ikke en almindelig sag for efterforskningen, så der spænder vi det store net ud, kan man sige, og vores analyseafdeling er i gang med at afklare, om der er yderligere selvfølgelig. Er de tre personer dræbt på samme måde, at derfor ikke hedder sammen, eller der ikke hedder sammen? Altså, der er en, der er kremeret. Der er dødsårsagen, kan vi jo ikke sige, fordi hun er kremeret, så vi kan ikke lave en obduktion der. Men de andre, der er dødsårsagen det samme, ja. Jeg kunne ikke høre, du sagde. Nej, det kan jeg ikke komme ind på. Det er en 26-årig herboende mand. Han stammer fra Vestafrika. Det vil jeg kan udtale mig. Hvad er teorien for motivet til de her forbrydelser? Ja, der er mange teorier. Vi arbejder bredt, men et kan være økonomisk vinding, men vi lægger os ikke fast på det lige nu. Har den 26-årige haft nogen relation til de her personer i forvejen? Fagligt kommet både i området eller hvad? Det ønsker jeg ikke af hensyn til efterforskning at komme nærmere ind på, hvordan relationer er, om der er nogen overhovedet. Kan du sige noget om den der kvælning, hvis du også op, hvordan er det, altså er det så foregået med en pude, eller hvad, siden man ikke har kunne se tydelige mærker på halsen udenfor? Det er ikke noget, jeg kan udtale mig om sådan, på det tekniske plan lige nu. Der,
Det er klart, det er sket i går, de her, den obduktion, og på baggrund af det skal vi jo have nogle endelige rapporter ind. Så altså, det er en del af efterforskningen. Kan du sige noget om, hvordan han forholder sig til sigtelsen? Han nægter. Ligger der en opfordring til borgerne i at kontakte jer, hvis I har oplevet noget lignende, især på Østerbro, eller har I tjek på den del? Ja, selvfølgelig opfordrer vi folk til at henvende sig, hvis de har nogle oplysninger i sagen. Det er klart. Kan du fortælle en lille smule mere om, hvad det var, der gjorde, at I ligesom åbnede sagerne igen? Er det henvendelser fra folk, eller hvad er det, at ja. De to seneste sager? Der var en bekymring i området, som jeg sagde. Det kom fra flere, og det gjorde, at vi åbnede efterforskningerne op igen. Ja, der var flere, der var døde ude i området. Så der kan være flere vinkler på det. Et af, der bor ældre mennesker derude, så er det ganske naturligt. Men kvæg, at den første sag, at vi havde en drabsag, det fandt vi jo rimelig hurtigt ud af på baggrund af efterforskningen, så valgte vi at åbne op for det hele. Det er navneforbud i sagen, den første sag, hvor han blev fremstillet i undersøgelsen, der blev underlagt navneforbud. Og det var hensyn til efterforskningen. Er I nu der, hvor vi siger, at nu har vi de tre sager, der eventuelt er talt om? Nej, det bliver ikke ophedet navneforbud. Det ønsker vi ikke i hvert fald. Jeg tager lige ham herovre først. Den analyse, I har lavet, den var ikke for tilbage i 2018, men sådan geografisk set, hvad har I kigget på for et område? Hvor stort er det område, I har kigget på? Ja, indtil videre koncentrerer vi os om lokalområdet lige omkring Vangehusvej. Men det er klart, altså vi breder også vores efterforskning bredere ud. Ja, vi undersøger nærmere i forhold til, at andre mistænker som forhold. Sådan i detaljer kan jeg ikke stå her og sige, hvad vi gør. Bergskov sagde indledningsvis, at en 26-årig mand er sigtet for foreløbig 3 grader. Hvad ligger der i ordet foreløbig? Jeg ved ikke lige, hvem der har sagt det. Det blev sagt indledningsvis. Det hæftede jeg mig. Det skal nok svare på. I præsentationen. Ja, men ja, den svarer i Jørgensborg. Har alle tre fået misbrugt deres standpunkt? Det kan jeg ikke helt komme ind på i af hensyn til efterforskningen. Men kan du sige, har der været yderligere af nogle af de her, så, hvor deres standpunkt er misbrugt efterfølgende efter deres i nogle af dem? Ja, i nogle af sagerne. Det var der i den første sag. Det var der i den første, og det sådan helt selve efterforskningen og den del, det kan jeg ikke komme ind på her. Hvorfor holdt politiet i første omgang det er hemmeligt, hvor det første drab var foregået det på den seneste af de tre drab? Altså, hvor det var foregået. At der var meget hensyn til hele den pårørende del og utrygheden, så derfor blev det ikke oplyst til at starte med. Kan du sige noget til, hvor på omfanget den her sag, at sikkert tre var usædvanligt? Det her, det er en meget grov sag, og det er meget usædvanligt. Altså, jeg kan ikke huske, at jeg har oplevet noget lignende, så det ser vi med alvorlige briller på. Han sætter sig rødt. Åh, lige godt. Det kan jeg ikke udtale mig. Han 26-årig været kendt i området derude. Du kan ikke sige, at de har en farve. Det ønsker jeg slet ikke at komme ind på omkring gerningsmanden. Kan du sige noget mere om området derude? Hvad er det for et boligkompleks? Hvad er det for et område derude? Ja, det er et boligområde, hvor der bor lidt ældre mennesker. Så kan jeg ikke uddybe det nærmere. Hvordan har den pågældende fået adgang til de boliger? Det kan jeg ikke komme ind på. I forbindelse med den første sag, hvor han blev fremstillet, der var der tale om en nøgle, hvad han havde. Det fremgik ikke helt, fordi vi blev ude af undersøger, men der var tale om en nøgle. Er det den nøgle, han har brugt til at skaffe sig adgang? Jamen igen må jeg bare henholde mig til, at der foregår en rimelig stor efterforskning. Og alle detaljerne, det ønsker jeg ikke komme ind på. Og nu har jeg refereret til den første sag, der er også lukket dør i retten. Så derfor kan jeg ikke komme ind på de detaljer, der bliver spurgt til dig. Vil politiet tilkaldt til de to nye drab, hvis man kan sige, det er dem, I er gået med? Ja, der var vi ude. Uden at opdage, ja. Der var tale om det. Kan du sige lidt smule mere om den måde, I har analyseret på, du siger, så gik I tilbage, og hvad har I gjort for, så I er kommet så langt, at der kommer to ekstra sager? Jamen, vi har haft en manuel gennemgang af hele ejendomskomplekset derude, og set, hvem er døde siden. Det kan vi slå op i CPR-registeret. Kan der være yderligere end de tre sager, I har rejst til, så får nu, hvad er jeres vurdering af det? Det kan jeg ikke udtale mig om her. Altså, vi efterforsker bredt, som jeg siger. Vi stopper ikke vores efterforskning. Den kører videre her. Nu nævnte du selv, at manden var vestafrikansk oprindelse, og har han befundet sig i Danmark? Det er retteligt østafrikansk. Østafrikansk oprindelse, og har han befundet sig i Danmark altså før 2018 også, eller har det noget at gøre med den dato, vi på det? Han har befundet sig i Danmark før. Men lige omkring gerningsmanden, der ønsker jeg ikke at udtale mig om her. I pressemeddelelsen der beskriver I, at beboerne derude har sagt, at der har været nogle mistænkelige hændelser. Er det lige en drab, I refererer til, eller hvad mener I med mistænkelige hændelser? Nej, det er den her utryghed hos beboerne derude, der var bekymret, for der havde været nogle dødsfald derude. Så det er det med
det med henvisning til det. Ja, så tror jeg. Ja, så kan jeg sige lidt om, om det, vi gør i forhold til, til området og, og beboerne. Det er, som Brian nævnte, et almindeligt boligområde, og det er jo klart, at en sådan sag, den vækker bekymring hos de mennesker, der bor i området og andre, der nu hører om det. Vi har i løbet af ugen holdt møde med borgerne. Vi er også til stede derude nu, og vil også i de kommende dage og den kommende uge være til stede og holde borgermøder. Lukkede møder, vi holder med beboerne derude. Boligforeningen har været en aktiv del af det, og er det hver dag, har holdt ekstra åben for, at beboerne har et sted at gå hen, når de er bekymrede. Og det er klart, at politiet sætter de nødvendige ressourcer ind for at opklare den her sag, for at finde ud af, når jeg tidligere sagde, at vi forløbet har sigtet for 3 drab, så er det fordi, vi efterforsker videre og ser og undersøger andre dødsfald, om de også måtte være drab, eller man kunne mistænke, at det var drab. Vi kan sige, at blandt de dødsfald, vi har analyseret os frem til derude, der er der et dødsfald, vi med sikkerhed kan afskrive som drab, der har været pårørende til stede i et langt sygdomsforløb, og det er med sikkerhed en naturlig død. De 2 andre, der var 6 i alt, er vi ved at undersøge. Der er pt. Ikke noget, der tyder på, at det måtte være drab, men det skal vi selvfølgelig undersøge til bunds. Der er ikke noget, der tyder på, at den fængslede har haft medgerningsmænd. Det er også meget vigtigt at sige. Så den gerningsmand, som vi mistænker for at have dræbt 3 personer, er fængslet. Og i forhold til det, er der ikke grund til at være mere bekymret. Kan du sige lidt smule om beløbsstørrelsen, der er blevet hævet for de her dankort eller visekort? Nej, det kan vi ikke. Som Brian nævnte, så har der været et retsmøde, som er holdt for lukkede døre. Og hvad der er sagt der, kan vi ikke referere, og vi har også en grund til ikke at ville ud med flere detaljer lige nu, fordi der kører en aktuel efterforskning. Har man undersøgt, om vi har fået andre ting med voldtægter eller andet? Det er der ikke noget, der tyder på, men det undersøger vi selvfølgelig. Altså, hvad er det, han kan mistænkes for? Har I involveret andre politikredse? Altså, har han boet andre steder i Danmark, som kunne være relevant for andre politikredse? Det er der ikke pt. Noget, der nu tyder på, men det er selvfølgelig også noget, der indgår i vores undersøgelse. Hvor længe har han opholdt sig der? Han har været her i mange år. Det er ikke en, der kommer hertil nu og har gjort det. Han har været og boet her i mange år. Er taget om en statsborger? Ja, det er der. Han er dansk statsborger, men er østafrikansk oprindelse. Vi siger tak for nu, og vi lover selvfølgelig at komme tilbage, når der er afgørende nyt i sagen. Nu har efterforskerne brug for arbejdsro, og vi lover, at vi nok skal komme ud, hver gang der er nyt i sagen. Vi skal grundlovsforhør. Nej, han er sigtet. Han er sigtet igen. Han er jo fængslet. Ja. Så det er ikke, at der er først grundlovsforhør, når han skal først forlænges. Tak for nu. Tak.